Hej, det er landstræneren og holdlederen fra OL i Chennai i den åbne række, her med en runderapport fra 8. runde. Og det var en god runde, en dejlig runde. Det var sådan, vi ville se det danske hold, og sådan vi egentlig havde regnet med, at vi ville se dem. Og det tog lidt lang tid at finde takterne, forhåbentlig er de fundet nu. Lad os bare starte med det. Jonas vandt over med sort mod Pasco Lambi, udmærket IM'er med 24-20, og det parti skal vi se. Mads Andersen var godt forberedt i kongeindisk, fik hurtig fordel, og selvom han var den, der var klar til færdig, så var det meget tydeligt hurtigt, at modstanderen faktisk var helt væk. Så det var også et godt parti mod en udmærket IM'er. Og på bræt 3, der kom Jesper lidt i vanskeligheder. Han spillede lidt for ambitiøst. Han spillede egentlig en åbning, hvor man prøver at udligne. Men det ville han så alligevel ikke have, da den var der. Så han slog med springer på C5 og gik efter løberparret, og så kunne den anden ofre på B5. Og jeg var sådan lidt bekymret og tænkte, åh nej, ikke det her, ikke igen. Men modstanderen valgte heldigvis at tage remis, hvor han kunne måske godt have spillet videre. Og ja, det var sådan det dårlige parti. På sidste bræt vandt Allan uhyggeligt nemt over modstanderen, der spillede forkert flere gange i åbningsfasen, ikke forstod, hvad han lavede, og ja, det er sådan, det er nærmest, man tænker modstanderen virkelig dårligt, hvis man havde vundet sådan i lyn, så det var det var dejligt, men dejligt for Allan at få lov at få vid, fordi han har haft mange sorte, og også dejligt at vinde så lidt, det må have sparet nogle kræfter. I runde 9 venter endelig, det tog lang tid, ikke? Det tog virkelig lang tid, en højere seedet modstander. Og det er ikke bare en hvem som helst, det er fjerde seedet Spanien, som egentlig var en af medaljekandidaterne hernede, med Sioff, Vallejo, Dan Anton og deres nye stjerne Santasa. Det er et stærkt, stærkt hold, og vi får nok at se til i den match. Og det var jo sådan nogle matcher, vi havde regnet med, at vi skulle spille en masse af. Der er ingen tvivl om, man møder altid sådan nogle lande, man ikke rigtig har hørt så meget om, sådan som Albanien og sådan noget i sådan nogle turneringer her. Men hvis man tager til Zambia, så møder man for mange af dem. Og det var sådan set det, vi har været og Letland, som vi også tabte til. Så det er forhåbentlig slut nu. Jeg tror ikke, vi får flere sekundalande, hvis man kan tillade sig at kalde dem det. Hvis vi har, når vi har fire stormester med over 2500 og en over 2600, så skal vi jo spille mod noget, der minder om det. Så det kom vi til, og det kommer vi til nu, og det er på tide, og jeg ser bare frem til den match, som jeg også gruer for den, fordi det er måske lidt stor mundfuld. Måske havde det været rarere at møde sådan 4-25-50 folk, ikke? Og så sige, at det er nogenlunde jævn. Men okay, vi må vise, hvad vi kan, og måske er vi dårlige til at banke de svage, og god til at banke de stærke. Who knows? Anyway, lad os se Jonas' parti. Det var, har Jonas spurgt, om han måtte spille moderne Benoni, og altså, jeg skal jo ikke bestemme, hvad folk skal spille åbning. Jeg synes faktisk, det var en god idé. Jeg var lidt mindre glad for hans åbning mod Finland, fordi jeg var lidt bange for, at det bare ville fise ud, og det gjorde det jo så. Så lad os sige, hvad sagde jeg? Men på den anden side, så hvis Jonas havde været form, så har han også vundet det parti. Og han er ikke helt i form, men måske er det på vej. Måske er det på vej. Det her, det var i hvert fald en udmærket ting, og en fed måde at vinde på. Moderne Benoni er jo sådan en sorgens søn, som de kalder den. Det er, ja, altså strategisk er det jo lidt en katastrofe. Man har simpelthen bare, man har en svag bund her, og hvis den bliver løbet over inden, så er man helt væk i centrum. Til gengæld har man jo super aktivt, dynamisk spil, og det er jo det, der tiltaler Jonas, og det er også sådan, jeg tænker, han er mest farlig mod de bedste. Det er, hvis han får lov at lege med brikkerne. E4 og springer D2. Og det viser så, at hvid gerne vil spille den klassiske hovedvariant. Det her, det er man faktisk gået væk fra at spille. Der er stort set ikke nogen, der spiller det her mere. Det er meget mere moderne, for eksempel i den her stilling. Altså her, der er løber F4 det mest spillet. Men udover det, så efter E4 løber G7, så er sådan noget som H3 og løber D3 også blevet meget moderne. Eller har været det i rigtig mange år, faktisk. Mens man er gået lidt væk fra det her, som jo var hovedvarianten i 70'erne og 80'erne. Og i hvert fald dengang, Nonne skrev en bog om det, jeg læste for 1000 år siden.
Tårne i 8, og det er altså helt almindeligt. Her springer, man kan godt, i stedet for tårne i 8, kan man godt springe A6, er vist nok faktisk det mest spillede, tror jeg, i den her stilling, og også nogenlunde okay for sort. Men tårne i 8 er den mest dynamiske måde at gøre det på. Sort går efter kongen, og kombinerer det jo selvfølgelig altid med at forsøge at få den her bonde frem. Hvis sort kan få den frem, så kan han lige pludselig få hvid centrum til at krakalere. Tårn 1 og A6, og det ser jo, nu vil man jo gerne spille B5, det forhindrer hvid selvfølgelig, springer E5. Den kan man skubbe, hvis man er hvid, men det kræver altså gode nerver, fordi lige pludselig, så begynder der altså at være alt muligt, hvis den her løber, den kommer her ind og sådan nogle ting. Så det, og der er også et felt her og sådan nogle ting. Så det er lidt scary for hvid, sådan noget her. Det computeren siger, at han godt kan. Jeg er ikke sikker på, at jeg har lyst til at gøre det med hvid i hvert fald. Spring F1 er også en mulighed. Jeg tror at en af hovedvarianterne faktisk er, der er dronning C2, og jeg tror også, der er tårn A3, og der er i hvert fald også H3. Tårn E1 er ikke det mest almindelige. Man venter faktisk normalt med til sort at spille G5, med at spille tårn E1, og så spille måske sådan noget her. Men det spiller hvid alligevel, og så giver det jo mening for sort ikke at spille G5. Så det prøver sort at lade være med. Og springer E3. Og ideen er at tage kontrol over det felt her, og så skubbe sort tilbage. Og hvis hvid får den der ind, og den her ind, så kan det blive rigtig grimt for sort. H5. Og det er jo sikkert smart, fordi nu på F4, så hopper man altså stadigvæk til G4. H3. Okay, nu er der ingen mulighed for at hoppe til H4 mere. Så må vi gøre noget andet. Computeren kan godt lide det her træk her. Og så simpelthen bare sige, og så rykker vi den bare frem der bagefter. Og ideen er selvfølgelig at beholde springeren her på E5. Men det springer H7 giver også noget mening, åbner for den her diagonal her. Åbner også for den her diagonal. Og der kan hurtigt, altså hvis du for eksempel var sorts tur, nu vil han spille dronning H4, tror jeg. Så hvid skubber. Springer væk med dig, springer. Er det E7? Løber D3. Dronning H4, truer bunden, der er også noget røntgeneffekt hernede, der kan også være noget med noget løberslår H3, og så lige pludselig er der kæmpe angreb. Springer C4, og det er ikke det rigtige træk her. Her der skal hvid være virkelig på basis af spiltårn F1, så siger computeren, han har fordel. Det er stadigvæk noget helvedes rod, og det er det altid Benoni. Så det skal man lige være klar over. Så man kan se, at vi løber D4. Skak. Og nu er han nødt til at stille imellem, fordi han kan ikke tåle at gå i H-linje med kongen. For eksempel på sådan noget som det her, der spiller sort simpelthen sådan der. Og hvis man så slår den, for eksempel, så kommer den her, og så er der ingen kære mor mere overhovedet. Så bliver du simpelthen mat really fast. Så det er jo sjovt nok. Løber E3. Det er sådan en spændende sting. Hvid har spillet forkert. Her siger computeren B5. Det er jo sådan rimelig hårdt at regne igennem. Der er et andet træk, hvor dronning slår F4. Som måske ikke helt virker. Men B5 kan computeren godt lide. Man kan også slå og spille B5, som sker her. Ideen er selvfølgelig, at hvis springeren slår hernede, så dronning slår F4 med dobbeltangreb med dobbeltangreb på F4, og tårnet står ikke på F3. B5, A-slag, A-slag. Og G3, okay, tilbage med dig. Men altså, det er jo heller ikke nogen kongesting, der er til at håbe på ret for. Springeren er jo truet her. Dronning F6, der skal ikke være noget med, den kan rammes af noget springer her, og det er øvrigt vigtigt, den her diagonal er altid vigtig, Benoni. Hvid går bananas her med E5, skal han nok også slag, og springer E4. Dronning H8, hvid sort holder fast i mulighederne for at... by the way, hvorfor skal den til H8? Jamen det skal den, fordi at hvis der kommer springer herned og slår den her, for eksempel den her, så skal den ikke true dronningen, der står på G7. Så det er sådan nogle små ting, og det er jo det, noget af det, Jonas han kan regne sig frem til sådan noget her. Så det er rigtig fint. Det er stadigvæk ret uklart. Slag her, og her laver hvid sådan en fejl. Han skal slå igen.
jeg tror også sort spiller dronning D4, fuld af tårn F8. Det er ret uklart, eller det er, for at sige det mildt, rygende uklart, men spændende stilling. Jeg tror, jeg har god fornemmelse for, at Jonas vil klare sig godt i de her stillinger her. Modsætter spiller det her, og her siger han, at man kan faktisk slå hernede, hvilket er ret sindssygt, men fordi tårnet hænger, og hvis så slår her, så er der ikke nogen trussel på F7 mere. Men dronning D4 er mere menneskeligt træk, og noget mere betryggende. Dronning truer der. Dronning står F4, tårn F8. Lad os se, hvad har vi af status her. Jo, videre, sort har faktisk vundet en bunde, men han har også en irriterende binding her. Hans struktur er også meget bedre end hvids. Hvid har noget, der ligner lidt angreb, men jeg ved ikke, hvor farligt det er. Som det kommer, så er det ingenting ombart. Der kommer tårn D1, springer B6. Det kunne jo være rigtig, rigtig sjovt at få lov at slå den der med springeren, ikke? Og det kommer på alle mulige ting, med mindre der sker et eller andet, som gør, at det ikke er muligt. Og det gjorde der så der. Hvid går fuldstændig panik, og offerer en officer. Og det virker slet ikke, og her kommer det onde træk, bare tilbage igen. Der er stadigvæk den her binding. Løber E2, okay, kan man blive på diagonalen? Ja, det kan man godt. Man fører med en officer, ikke? Så man kan jo godt give en bund for at bytte dronninger. Hvis dronningen skal gå, så er der ikke længere noget ballade her. For eksempel, der er jo hernede, men den mødes jo af den her, så... Så det er alt sammen meget sjovt for sort, og det her, det er jo derfor, man spiller moderne Benone. Det er jo på grund af sådan nogle stillinger her. Man kan godt, hvis man godt kan lide det her, så er det sådan noget, man skal have. Dronning dertil, dronning G7, og nu er der fuldstændig kontrol. Dronning G7, nu er partiet bare slut. Løber slår, bam bam, og næste træk er, han sår, altså ved sort før bare med en officer, og det er jo rigeligt. Han har også en bedste stilling. Han skal nok vinde alle bønderne om lidt. Hvids kongestillinger er håbløs og så videre. Så det her bliver ikke svært at vinde for Jonas, og modstanderen gav op. Dejlig sejr for Jonas, og fedt, at vi egentlig har en på landsholdet, der spiller en åbning, der faktisk anses for nærmest uspillelig på topplan, moderne Benoni. Men det kan man åbenbart godt, og det var dejligt at se. Det bliver spændende at følge Spanien. Jeg håber, I synes, det er interessant også. Det var mig. Hej.